Two Hard Dicks on stage tonight. We debut. En dagbogsdokumentar, som går tæt på Junior Senior. Vi er med backstage og helt inde i turbussen. Det er ikke hver dag, et band giver dig lov til at komme så tæt på. Derfor er det blevet en helt særlig film. Og et sjovt billede af, hvordan det er at være på tur.